Dagens kamp her på Hancock Arena slutter med en dejlig 3-0 sejr, hvor vi vinder 3-0 over FA 2000, og jeg står her med vores man of the match, Mikkel Frankok. Og Mikkel, det må være dejligt for jer at komme afsted med en kamp, hvor vi vinder på hjemmebane. Det er ikke så tit, det sker. Nej, det var sgu dejligt. Jeg nærmest ikke huske, hvornår vi sidst har vundet. Der har været et eller andet op i os, som har gjort, at vi har haft det svært på hjemmebane. I dag der synes jeg, at der er mange ting, der spiller. Alle giver sin højre arm for sin sidemand, og synes bare, det er en fornøjelse at være derinde i dag. Så er det klart, at straffesparket det sætter lidt gang i tingene, og gør FA, at de også går op og jagter og sådan nogle ting. Men jeg synes egentlig, at vi løser det helt godt og spiller en god kamp. Og for mig tror jeg, det er det vigtigste, at vi alle sammen bare giver alt, hvad vi har. Det kommer man langt med. Og man kan sige, at de har jo reelt set kun en, som jeg ser det, en stor chance, den hvor Nørregård så også redder helt fantastisk lige i starten af kampen, og det er vel stort set det, de har. Ja, de kommer vel ikke med så meget, altså det er jo klart, at deres gameplan bliver udlagt lidt, og vi får det straffe der, og vi kan stå og afvente lidt. Jeg synes også, vi spiller bedre, altså de kan ikke rigtig skabe noget vores pres. Vi står godt, altså vi står godt på banen, hvor vi tidligere har haft lidt problemer med, at de andre hold har spillet ned i bagrum. Jeg synes, Bager og Don har godt styr på det. Søren gør det godt. Vetter gør det fantastisk i dag. Så det var bare en fornøjelse at være derinde. Hvis man kigger sådan matematisk på det, så kan vi stadigvæk komme lidt i fare, eller kan jeg komme i fare for at rykke ned, men det tror vi jo ikke på sker. Nej, vi skal jo bare ud og spille fodbold og ud og give den gas. Altså hvis vi gør det samme, som vi gjorde i dag på søndag allerede, så er jeg sikker på, at vi nok skal få en masse point. Det handler om, det er, at vi alle sammen vi giver den en skalle, når vi går ind på banen hver eneste gang, og at vi har den der vilje til at løbe ekstra for hinanden. Så må det polerede spil, det må komme bagefter, og nu handler det om at få skrevet de sidste point sammen, og så er jeg sikker på, at vi nok skal stå med, at vi overlever. Og nu har vi kritiseret, kan vi godt sige, banen en del gange her i løbet af foråret, men ser det udefra, så ser det også ud, som om banen er okay fin i dag. Så det er irriterende at snakke om den bane. Altså, jeg tror, jeg har sagt, hvad jeg føler omkring det. Altså, der er ingen tvivl om, banen er blevet bedre, og det gør også, at vi kan spille bedre fodbold. Det er dejligt, at man kan spille første gang, og ikke skal bruge 4 berøringer hver gang, fordi den hopper op i knæhøjde. Så mere er der nok ikke at sige til det. Men Mikkel, jeg synes, en fantastisk god indsats af rigtig mange. Du nævner mange af dem også. Og selvfølgelig fuldt fortjent, synes jeg, at du stikker afsted med Man of the Match. Så tillykke med det, og tillykke med sejren. Tak.